Hej igen alle sammen. Eller igen. Jeg vil bare sige, at jeg starter på den her kanal, og det bliver en MSP-kanal. Så jeg håber, I vil tage godt imod den. Og jeg vil bare lige sige, at jeg laver ikke sådan noget som giveaway, og nogle gange kan jeg godt finde på at lave giveaway med ting ind på MSP'en, men så laver jeg ikke. Altså, jeg laver ikke giveaway i virkeligheden, men jeg laver ikke webcam, jeg laver ikke jeg laver ikke jeg laver i hvert fald jeg laver ikke gavetid, jo jeg gør. Jeg laver gavetid også, men så det var bare lige sådan nogle kort info om min kanal, og ja, der vil komme midlertidigt sådan videoer, så men det kan godt være, at jeg laver en video i dag også, så vær klar, hvis I vil se den. Jeg aner ikke, hvad det bliver med. Det kan jeg få se. Det må jeg lige tænke på om. Så ja, det var det. Så tak fordi I så med. Hej.